Og alt for mange lektier. Jeg gider ikke alle dem. Fuck, man, klokken er så mange. Arbejde. Endnu en dag for arbejde. Hård arbejdsdag. Nå, lavede vi et lektier. Matematik, tysk. Fuck det. Lad os så spille noget i stedet for. Hvad er vi på? Lidt for det. Nej, hvor spændende. Det er jo nogle zombier. Ja. Tænk. Ja. Sådan der, yes, så kommer I bare. Ja! Yes! Nå. Nu er det også tid for at komme i seng af. Bobby, du skal op i skolen nu. Nu? Okay. Lektier! Jeg er så syg. Jeg har dårlig mor. Jeg har dårligt. Ondt i hovedet. Men det var da ikke så godt, min skat. Skal du så blive hjemme? Ja, det tror jeg. Ja, jeg bliver hjemme. Okay. Jamen, så må du lægge dig til at sove, så. Det gør jeg så. Okay, godt. Au. Det var noget dejligt nok at være hjemme for sådan en kold skole der. Jeg gider sgu ikke til at lave lektier. Jeg bliver sgu nødt til det, jeg gør det alligevel. Hvad har vi for? Vi har noget matematik, og vi har noget tysk for. Nu vil vi hellere sætte os i gang med at lave det. Maria ist Besuch bei ihren Großeltern. Abends sitzen sie vor dem Fernsehen und sehen sich ein Programm über den Zweiten Weltkrieg an. Adolf Hitler hält seine Reden. Gangestykker, det er noget af et problem. Det er 48,5 gange 319. Det er egentlig ved at være ret meget. Hvad er klokken egentlig? Der er en halv time, jeg skal møde på arbejde. Nå, jeg må hellere tage at komme afsted. Det var godt nok en lang dag på arbejdet. Og jeg tror sgu lige, jeg sætter mig til at spille lidt. Then it's Tetris time.
Hej nå. I stedet med noget lort. Det er bare hvordan det skal. Ja, det er hyggeligt det her. Jeg vandt sgu der. Ej, jeg tabte. Nå, men altså, hvad er klokken blevet? Den er sgu også ved at være 10. Det er vist tænketid. Det er det satan. Så siger vi sgu godt nat for i dag, computer. Så skal vi nok i skole i morgen. Hvad er klokken? Den er 6:30. Nå, men så er der vist tid til at stoppe. Jeg kan vist godt lige nå at tage... Eller selvfølgelig kan jeg da nå at tage i bad. Ligesom jeg plejer. Så lige op og børste tænder og det hele. Så. Godmorgen alle sammen. Hey, værsgo. Tak du. Tillykke. Nej, tak. Just check my swagger out there on the dance floor.